Dansk Folkepartis EU-topfigur Morten Messerschmidt kommer nu under pres. Der er så meget rod i regnskaberne. Overdreven brug af EU-midler. Dermed tegner der så nye anklager om muligt misbrug af EU-midler til at finansiere Dansk Folkepartis årlige sommergruppemøder. Morten Messerschmidt er altså nu blevet tiltalt for svindel i den såkaldte Meldt og Feldt-sag. Okay, siden 2015 har Morten Messerschmidt fra Dansk Folkeparti været centrum i en sag om mulig svindel med EU-midler. Jeg mener ikke, at vi har forbrudt os mod reglerne. Det er den såkaldte Meldt og Feldt-sag. Og det vil vi så bevise. Og nu er Morten Messerschmidt blevet tiltalt for både svindel og dokumentfalsk. Sagen har hængt over partiet i mere end 5 år, og midt i en vælgerkrise havde Dansk Folkeparti håbet på, at partiets kronprins kunne undgå en retssag. Men sådan gik det altså ikke. Et eller andet sted, så bliver jeg også lidt lettet over, at vi nu kommer videre. Nu bliver det konkret, så må jeg så kæmpe den kamp også. Så hvordan er Morten Messerschmidt endt her? I 2015 var Morten Messerschmidt formand for Meldt. Meldt blev grundlagt i 2012 og var en alliance, der ville samle EU-skeptiske partier fra EU's medlemslande, blandt andet Dansk Folkeparti, i ét fælles parti. Feldt var en politisk fond, der var tilknyttet Meldt, og den havde til opgave at observere, analysere og bidrage til den europæiske politiske debat. Både Meldt og Feldt fik midler fra EU-fælleskasser, som blandt andet EU-partier kunne søge støtte fra, men midlerne måtte kun blive brugt på EU-aktiviteter, og f.eks. ikke på kampagner, der kunne have indflydelse på nationale valg eller folkeafstemninger. I dag er både Meldt og Feldt lukket. Sagen med Meldt, Feldt og Messerschmidt begyndte så at rulle i 2015. På det tidspunkt var Morten Messerschmidt leder af Dansk Folkepartis gruppe i Europaparlamentet, hvor Rikke Carlsson også sad. Men i oktober 2015 forlod hun i protest partiet. Det har jo opfordret Morten Messerschmidt meget længe til at lægge de her regnskaber frem. Hun ville se bilag på, hvordan pengene i Meldt og Feldt var blevet brugt i 2014, men det ønske blev ifølge Carlsson selv afvist af Morten Messerschmidt. Få dage senere kom det frem, at en rapport, der var udgivet af Europaparlamentet i august 2015, kritiserede Meldt og Feldt for at have brugt EU-midler, skødesløst og overdrevent. Det jeg ved, det er, at det her det er en ren regnskabsteknisk ting, som handler om, på hvilken konto pengene skal trækkes. I maj 2016 afgjorde den politiske ledelse i Europaparlamentet så, at Dansk Folkeparti skulle betale 2,9 millioner kroner tilbage til EU. Parlamentet mente nemlig, at EU-pengene var blevet brugt til at føre valgkamp i Danmark, som man jo ikke måtte bruge pengene på. Vi har haft en opfattelse, at det var inden for reglerne. Nogle måneder senere politianmeldte Rikke Carlsson så Morten Messerschmidt for identitetstyveri. Hun anklagede ham for at have meldt hende ind i Meldt og Feldt uden hendes vidne tilbage i 2014. Kort tid efter det trak Morten Messerschmidt sig som leder af Dansk Folkepartis gruppe i Europaparlamentet. Selvom det ikke har hverken økonomiske eller juridiske konsekvenser, jamen, så må det have en af moralske årsager, synes jeg, en konsekvens. Og så er jeg ikke den rigtige til at stå i spidsen for Dansk Folkeparti i EU. I oktober 2016 fik DR adgang til dokumenter fra Meldt og afslørede, at Dansk Folkeparti tilsyneladende havde brugt 200.000 EU-støttekroner fra Meldt på at finansiere partiets sommergruppemøder i 2014 og 2015, og eksperter vurderede, at der var tale om misbrug. Samtidig var EU's antisvindelenhed OLAF nu i gang med at undersøge Meldts brug af EU-støttekroner. Der er slet ikke nogen tvivl om, at i min verden i hvert fald, at reglerne har været overholdt. Og nu spoler vi så tiden lidt frem. For i oktober 2019 afsluttede OLAF sin undersøgelse og konkluderede, at Meldt havde brugt EU-støttekronerne i strid med reglerne. Sagen blev derfor overdraget til SØIK i Danmark, også kendt som Bagmandspolitiet, for at få dem til at undersøge, om der var sket noget ulovligt efter dansk straffelov. Det er jo i sig selv sådan set meget godt, fordi så tror jeg, at man kan få en afslutning på det her. Jeg synes, det har været noget af en farse de sidste næsten 4 år, hvor OLAF har siddet og rodet med de her ting. Cirka 1,5 år efter blev Morten Messerschmidt så tiltalt for dokumentfalsk og svindel med EU-midler for helt præcis 98.835 kroner. Jeg har jo været under anklage for alverdens ting i pressen, og nu bliver det sådan konkret. Men ifølge grundloven kan et medlem af Folketinget hverken tiltales eller fængsles uden Folketingets accept. Og derfor blev alle Folketingets medlemmer indkaldt til afstemning om at ophæve Messerschmidts immunitet, så han kunne blive tiltalt. Og svaret var klart. Forslaget til folketingsbeslutning er vedtaget. Et enigt folketing sagde ja til at ophæve immuniteten.
Anklagemyndigheden kan nu retsforfølge Morten Messerschmidt for svindel med EU-midler og dokumentfalsk. Og det bunder alt sammen i nogle begivenheder, der enten skete eller ikke skete den 4. august 2015. Dagen inden tjekkede politikere og ansatte fra Dansk Folkeparti ind på Kolder Hotel Skagen, hvor de skulle holde partiets sommergruppemøde. Goddag alle sammen og velkommen til pressemødet her hos Dansk Folkeparti. Den næste dag, altså den 4. august, på samme hotel og med de samme deltagere, havde Morten Messerschmidt ifølge en efterforskningsrapport fra Olaf arrangeret en meldkonference, som var finansieret af EU-midler. I rapporten sammenligner Olaf dagsprogrammet for Dansk Folkepartis sommergruppemøde den 4. august med programmet for den meldkonference, som Morten Messerschmidt siger, at han afholdt samme dag. Hvis man lægger de to programmer sammen, bliver det tydeligt, at kun et af dem kan være rigtigt. En ekspert mener i hvert fald, at aktiviteterne i begge programmer ikke kunne have fundet sted samtidig. Ifølge Olaf-rapporten har Dansk Folkepartis personale- og sekretariatschef under en afhøring bekræftet, at det var Dansk Folkepartis program, der blev fulgt, ikke dagsordnen for meldkonferencen. Og i anklageskriftet mod Morten Messerschmidt skriver bagmandspolitiet, at meldkonferencen aldrig fandt sted. Men de to dagsprogrammer er ikke det eneste ved mødet i Skagen, der har fanget Olafs opmærksomhed. Efterforskningsrapporten handler også om et dokument, der bliver betegnet som en falsk kontrakt mellem Meldt og Kolder Hotel Skagen. For ifølge bagmandspolitiet fik Morten Messerschmidt sammen med en anden medarbejder, partiets personale- og sekretariatschef, til at underskrive kontrakten som chef på hotellet. Formålet var, igen ifølge bagmandspolitiet, at få det til at se ud som om, at der var indgået en aftale med hotellet i Skagen om at holde meldkonferencen. Og det er den kontrakt, der er grunden til, at anklagemyndigheden nu har tiltalt Morten Messerschmidt for dokumentfalsk. Nu nærmer Melder Feldt-sagen sig så sin afslutning. Retssagen finder sted i begyndelsen af august, og mens anklagemyndigheden går efter en fængselsstraf, nægter Morten Messerschmidt sig skyldig i alle anklager. Og derfor vil jeg overhovedet ikke forholde mig til, hvad der skulle ske i det tilfælde, at jeg måtte blive dømt, fordi jeg mener virkelig, at det ikke kommer til at finde sted. Jeg håber, at du kunne lide den her video. Hvis du synes, at videoer om politik er spændende, så har vi efterhånden lavet en hel del, som du kan dykke ned i. Du finder videoerne ved at klikke på playlisten lige her. Og hvis du nu var særlig glad for den her video, så bliver vi rigtig glade, hvis du gider smide den et like. Og husk at abonnere på vores kanal, hvis du ikke allerede gør det.